alle sammen, velkommen til sport. Der er fest og glade i dag. Wow. Okay. Vi har lavet vores manse færdig, og vi går nu til stammefasen. Så det er jo bare super. Vi er kødædere. Mega voldsomme kødædere. Lad mig nu trykke for pokker. Sådan der. Så går vi lige igennem. Ser at vi har bare fundet og ting og slagtet og ting og... Så ja. Skal vi ikke bare gå i gang? Så nu får jeg lige lov til at komme herind. Så jo. Ja, så kan vi vel tilføje lidt, ikke? Jeg ved ikke hvad jeg laver. Jeg ved ikke hvad meningen var med den her. Jo det er. Hvad er den der? Så sejt nok ud. Wow. Okay. Det er jo ikke vemmeligt overhovedet det her. Græshoppe lårknoglet. Ej, jad. Ej, what? Noget nasty. Skal vi have nye øjne, inden vi skrider? Skal vi have nye ører i stedet for sådan der? Sådan nogle flagre ører i stedet for. Ej. Pelsrotte, dinosaur. Sådan normale ører. Pandelys. What? Jeg synes, vi ser seje ud. Vi ser slet ikke så badass ud, som vi nu engang kunne vel, men... Men vi er da rimelig hardcore, ikke? Wait, what? Det er den, vi har. Jeg synes, vi er seje. Jeg siger, vi go for it. Og så tager vi til stammefasen. Sikke, du arbejder computer. Det ser meget mærkeligt ud, når man ikke har nogen hænder, ikke? Jeg ved ikke, hvad den er. Wow. Jeg forstår det hele. Vi starter nu på stammefasen. What? What?
Uden hænder. Måske skulle jeg have givet... Ej, måske skulle jeg have givet os hænder. Burde jeg givet... Ah. Ah. Gud, Tara er her! Der kan man bare se. Fuck, jeg laver Tara her. Næste gang, i næste sæson, så synes jeg, vi skal prøve at... Der er flere tarer. Der er mange, mange tarer. Der er to forskellige tarer. Næste gang, så laver vi et væsen, der står op. Vi klarer det godt, når vi tænker på, at vi ikke har nogen hænder, ikke? Med tag over hovedet og ild ved hånden, træder du ind i værktøjet og trummerytmens tidsalder, men pas på. Ja, ja, ja. Vi har stiftet en stamme. Det er der vores udviklingsbjælke. Det er vores mål. Stamme udstyr. Vi kan få en hat på. En smuk hat. Se hvor flot en hat der er. Er det hår, eller en hat? Wow. Ej. Så der er sådan en lille en, der bare sidder der. Indsamling niveau 3. Det ville være meget rart. Det ville være godt at have. Social, kamp, helbred, indsamling niveau 3. Vi gav jo sidste gang vi spillede det her, der gav vi jo et overskæg til Tara, så vi skal nok ikke have et overskæg igen. Den maske vi har på nu giver os social 2 og social 1. Den forsvinder så bagefter. Social 2. Det var fordi vi havde den der på. Så giver vi da også bare lige den her på. Men det har vi allerede kamp 2. Nu må jeg til at finde forkert. Nej. Okay, begge masker på. Sådan der. Smukt. Så lad os da begynde. Når jeg engang kan se. Sådan der. Kamera. Kommandoer. Skru musikklappen. Godt, klik på hytteikonet på min minikort hytteikonet. Snak godt om. Pokker hvad det er roteret kamera sådan der. Ja, ja, ja. Wow. Så. Vælg et stamme med... Ja! Hjælp ham med at jage. Yeah.
Yay! Revelfan! Kom tilbage! Klik på din hytte for at tilføje en baby. Lad os få en lille baby. Dun. Yes. Så er der film. De er yndige. En revolutionerende Dinoma-stamme er etableret på din planet. Det er lige meget lige nu. Lige nu så skal vi bare hente mad. Masser af mad. Flere babyer. Nå, hvor er den sød. Den hedder Musis. Hvad laver de? De forstår ikke, hvad de skal, eller hvad? Det var så ikke tegn på, at I skulle spise. Det var egentlig tegn på, at I skulle levere mad. Gå ud og hente mad. Er det Tara? Nå! Vi henter mad. Giv gaver, imponere eller angribe en anden stamme. Ja, ja. Jeg skal lige have en større stamme først. Spisetid! Og så angriber vi. Lad os lige prøve at se, hvor mange de er derovre. De ligger lige ved siden af os. De er to. Angrib! De er tre. Fire. Der er bare gang i den. Den her dør først. Lidt dræb på det. Tak. Til for en baby. Lad os lige komme af med alle de her små sætter. Høvdingen skal vende tilbage. Høvdingen skal holde sig live.
Ah, de kommer bare nye igen. God dang it. Det gik ikke som planlagt. Overhovedet ikke. Hvad i alverden er det? Flere babyer. En stamme angriber os. Hvad gør vi? Vi kan ikke gøre noget. Okay, angrib dem. Hvis kæledyr angriber dem. Angrib! Men angriber vi vores kæledyr lige nu? Det var jo ikke meningen. Vi har ikke ret meget mad, så måske burde vi jage noget? Går og nakker den der. Angrib! Så. Indsamle mad. Hvordan går det med dem for at bygge op herovre? De har lavet et eller andet træhorn. Hvor pokker blev min klæring? Vi er her. Okay. Okay, hvad gør vi? Nej, alle er mad først. Nu gik alle så i kø for at spise i stedet for. Åh, gud. Jeg skal ikke spise. Vi har ikke nogen plan. Vi har absolut ingen plan. Hvad er planen? Hvad gør jeg? Åh, gud. Vi angriber dem her. De er mange, så de må have gummi med. Så. Angrib. Og lige dræb resten, altså. Så.
går det en lille bitte smule bedre. Er det et fiskested? Vi kan også gå ned og fisk. Ned og fisk. Ned og fisk. Og ned og fisk. Whoopsie. Ja, lad os alle gå ned og fisk. Alle fisk. Nej, vent lige. Alle fisker. Undtagen høvding. Høvdingen høster ikke. Høvding. Når som helst. Vilde dyr kommer for at stjæle din mad. Jeg ser ingen vilde dyr. Den er altså et problem. Lad os prøve at se. Så. Okay, alle spiser, og så angriber vi. Igen. Har alle spist? Nej, der var andre to, der spiser. Okay, den sidste spiser. Angreb. Jeg venter bare på, at de kommer løbende. Ja, kommer vi. Haha, vi må ikke. Løb, løb, løb. Hjem, hjem. Hvorfor pok tog vi ikke en stenøks med? Alle hjem. Alle hjem. Hjem. Go. Det var ikke vellykket overhovedet. Kræver en større hytte. Hvad gør vi? En fisk.
Jeg skal være en høvding, han bare står. Yeah. Judy. Det fortsætter vi i næste episode af Spore.